så... Så prøv at se det nu. Prøv at se nu. Jamen, så kører jeg bare mega hurtigt ind i den rundkørsel der, og... Der kommer... Jeg kan bare se, der ikke kommer nogen bil, men jeg kører bare over, der kommer en bil der. Jeg kører bare mega hurtigt. Så siger jeg bare, drej bare, så jeg siger bare, wow, ass jack. Wow, ass jack. Wow. Wow, ass jack. Prøv at se igen. Prøv at se igen. Der kommer lige en ring mere her. Prøv at se igen lige. Wow. Ass jack. Ja, jeg kan ikke se hånden der. Wow, ass jack. Prøv at se, det er sådan der. Wow, ass jack. Og du har set. Prøv at du har set. Wow, ass jack. Wow, ass jack. Kan lige prøve at sige wow, ass jack. Prøv lige en gang at sige. Mega ordentligt. Prøv lige at prøve mega ordentligt. Wow, ass jack. Wow, ass jack. Prøv at se det en gang. Ja, wow, ass jack.